Mange forskellige folk var på de københavnske gader og pladser i protester mod den førte politik fra regeringen 1. oktober. Allerede fra formiddagen var protesterne i gang med aktion hånd i hånd, som blandt andet skrev følgende som mobilisering. Dette er en aktion mod overgreb. Overgreb har mange ansigter, særligt lige nu. Læg den sag, du brænder for, ind i denne aktion, for den repræsenterer alle. Og videre. Husk, at demoen er rettet imod regeringen. But it's replaced now by speculators and banks, and you can still. Senere skulle der igen samles demonstranter på Slotspladsen, men først. Lad falde, hvad ej kan stå. SSFR-regeringen må forgå. Og nu er det ikke fordi, vi vil tilbage til de blå. Nej, jeg så helst, at de alle sammen skulle pakke sig og gå. For kun et par timer senere startede på Rådspladsen dagens politisk nok mest progressive manifestation i form af en demonstration, der direkte krævede Danmark tilbage til befolkningen. Og hvad ravde så dem på borgen, hvad de har at sove? For hvordan kan vi tillade, at man nedlægger skoler, lukker hospitaler, biblioteker og politistationer, mens regeringen bruger massevis af millioner på deres finansbudgetter, på kugler, krudt, bomber og raketter? Vil vi virkelig helst have krig og finansiere det med endnu et spareforlig? Ja, i så fald behøver vi da ikke frygte terrorister, når landet kan lægges i ruiner af en flok ministre. Blandt mange talere på demonstrationen var Dorte Greno fra Arbejderpartiet Kommunisterne, som blandt andet sagde følgende. En bevægelse, der samler bredt, må også favne EU-modstanden. Danmarks medlemskab af EU er en accelererende katastrofe. Den røde regering og den blå blok vil integrere Danmark endnu dybere i EU på alle felter, trods befolkningens modstand. De lusker med folkeafstemninger om patentdomstol og bankunion. Og de lusker med at få afskaffet de fire undtagelser. Vil vi have Danmark tilbage, så må Danmark ud af EU. Det Danmark, vi vil have, det er ikke en krigsnation. Det Danmark, vi vil have, har ikke krigsforbrydere som få siddende i regeringen. Dansk deltagelse i USA, NATO og EU's krige har kostet dyrt. Har kostet dyrt i kroner og øre, dyrt i menneskeskæbner og dyrt i menneskeliv. Dansk krigstiltagelse betales af andre fattige mennesker med deres liv. Dansk krigstiltagelse betales med rasering af velfærd. Regeringen tror, at de kan tryne os helt ned under gulvbrædderne, men de tager fejl. De siger, at de ikke har råd til os. Råd til børnene, til de unge, de gamle, de syge, de arbejdsløse. Kort tak til os alle. Men ved I hvad? Det er os, der ikke har råd til en sådan regering. Det er os, der ikke har råd til sådanne politikere. Vi står over for et samfund og en politik, der er spillet fallit. Men det er os under Danmark, der har visionerne og drømmene. Os, der har kræfterne til sammen med hinanden at skabe et alternativ og skabe en fremtid. Fortsat god kamp. Demonstrationen var ikke mindst et opråb fra og for den del af befolkningen, som i mange år har fyldt sparekniven med den skarpeste æg. Herunder mennesker på overførselsindkomster. Frem mod en markering på Christiansborg Slotsplads med parolen ja til fællesskab, nej til nedskæringer, var der arrangeret flere fordemonstrationer.
nej til besparelse på uddannelse, og en demonstration, der sagde mod social dumping og for jobs. Der var også en demonstration for omsorg i centrum, og desuden en demonstration, der krævede grøn omstilling nu, som bragte skilte med CO2-mængden i atmosfæren i folketingspolitikers fødselsår med ind til Slotspladsen. Eftersom regeringen i de kommende år vil føre den samme politik som i de foregående, og som VK-regeringen før den, er dagens protest kun et forvarsel om de kommende. Allerede nu er der kraftige besparelser på vej på erhvervsskolerne, og med kommende EU-afstemninger og en tendens til at hoppe med på enhver kommende krigsvogn, er der lagt op til fortsat og udvidede protester mod de christiansborgske beslutninger. Wieners Buchenbar! Thank you.